Jeg skulle bruge et nyt flue til min tørfluestang. Derfor gik jeg ind på en side, der hedder løsvest.dk for at købe mig et nyt hjul. Deres side er dejligt nem og overskuelig at bruge, og priserne er også ganske fine. Efter jeg havde bestilt hjulet, hvor det var om at læne sig tilbage og vente på, at posten kom og bankede på døren med det. Sammen med fluehjulet har jeg selvfølgelig også bestilt nogle andre ting. Man kan jo ikke lade være, når man tuller rundt på sådan en hjemmeside. Så da pakken var kommet, skyndte jeg mig at pakke ting nogle gange. Desværre så kunne jeg også se, at jeg ikke havde fået det hele med i min ordre. Jeg blev lidt i tvivl, om det var mig, der havde glemt at bestille det, eller om det var en pakkefejl. Så jeg tjekkede lige en gang og kunne se, at det var dem fra siden, der ikke havde fået pakket det ordentligt. Klasse 4-5 fluehjul, jeg har købt. Og sådan hjul i sig selv er jo ikke særlig højt. Det måler ca. 9,5 cm højden, og så er det stort set aluminium hele vejen igennem. Det er klasse 4-5. Ikke særlig stort. Vi ser, jeg har et tilsvarende her. Jeg skulle ikke huske, hvad klasse der er i, og det er blevet slidt af, som man kan se. Jeg har faktisk brugt det her en del på kysten. Jeg vandt det i en konkurrence for nogle år siden. Og dengang jeg fik det, der havde jeg sgu ikke de store forventninger til det. Jeg tænkte, okay, jeg var lige inde og kigge, hvad det kostede på hjemmesiden, og de var faktisk rigtig billige. Så tænkte jeg, det er måske et hjul, der holder et år eller to eller et eller andet med fuld speed i saltvand. Men det har faktisk holdt rigtig godt. Så nu tænkte jeg, nu vil jeg da prøve at købe et lille hjul her, som jeg kan bruge til noget tørfluefiskeri. Før i tiden gik jeg meget op i, at det skulle være det korrekte hjul, og så videre, så videre, så videre. Så derfor var jeg ude og købe nogle ret dyre hjul, eller det her, som Loops gamle nymfemodel. Men nu her i dag, så handler fiskeriet for mig om meget mere, og jeg går meget mere op i kasteglæden ved at have en ordentlig stang og en ordentlig line, og så videre. Så derfor er hjulet det sekundære for mig, i hvert fald hvad der angår fluefiskeri. Fordi den største del af tiden, så har du bevægelserne i armene, og det hele, og du fejler nærmest også bare med hånden på hjulet. Så det er ikke noget, der går så voldsomt meget op i, men fluefiskeri i hvert fald. Det er lidt anderledes, når det er spændende fiskeri. Men hjulet i sig selv, altså det er forholdsvis let hjul. Vejer ikke rigtig noget. Lille fint gummihåndtag her. Det vejer stort set det samme som et loophjul. Det er super nemt, hvis det skal vedligeholdes. Der sidder en lille split der, som jeg har med på noget video også. Og så er det simpelthen bare skille ad, og så er det lige til at smøre. Bremsen, det er ikke raketvidenskab, den sidder her, frem og tilbage. Den ene vej, så er der ikke noget lyd, og den anden vej, så er der jo en lille, ja, hvad fanden man nu skal kalde det, åndssvagt irriterende lyd. Den skal jeg lige se, om jeg kan pille fra. Ellers overlever nok. Men ellers så er der jo ikke rigtig så meget at sige om det hjul her. Det blev købt på en hjemmeside, der hedder løsfisk.dk. Jeg bestilte i forgårs og havde varerne stort set dagen efter, så det var jo ganske fint. Udover der så ikke lige var alle de varer, jeg bestilte. Men jeg ringede derover og fik fat i en gut, der hedder René. Meget venlig gut. Sagde, at han ville sende tingene med det samme. Kommer lige en flyver. Det skal nok blive sjovt at prøve det her i Sverige. Jeg er virkelig imponeret over det her lille hjul. Når man tænker på, hvilken ende af prisskalaen det egentlig befinder sig i, så får man virkelig meget for pengene. Det har rigtig mange gode detaljer, rigtig mange fine detaljer for mange af de dyre hjul også. Og med sin vægt på 135 gram, jamen, så er det jo ikke det, der gør, at man får ondt i armen med at gå en hel dag med det. Fisk. Jeg håber, I fik lidt ud af min gennemgang i hjul, og I kan bruge det til at sige velkommen til at lægge en kommentar.
Under mine optagelser ude i haven, der var der en del baggrundsstøj for fugle, og her kan I se, hvad det skyldes.